interessante ting har jo været, at hvis vi kigger på den digitale assistent, så ser vi jo lige pludselig nu et helt nyt potentiale for en digital assistent, hvor du jo i princippet har haft både Alexa, og du har haft Googles versioner, og du har haft Apples versioner, som jo egentlig ikke rigtig er taget af. Og så det har simpelthen været på en eller anden måde for begrænset. Ja. Nu kigger man ind i en fremtid, hvor man har mulighed for at have fuldt naturlige samtaler med en digital assistent. Så jeg synes, der er nogle mega spændende perspektiver i det. Samtidig med, som jeg sagde, så synes jeg, at der er en concern for, at den her effektivisering, vi kan opnå, at det bliver for maskinelt, og du mister noget af det menneskelige i det, som man sige. En af mine sådan concerns i den forstand, det er, eller i hvert fald, jeg tror, vi skal være gode til at minde os selv om, at den tid, vi potentielt får frigivet ved at bruge digitale assistenter til en del af vores arbejde, den skal vi huske at bruge til at have den menneskelige interaktion.